Hej og hjertelig velkommen til afsnit 13. Vi skal spille pokalkamp mod The New Saints. Og jeg må indrømme, at jeg satsede lidt. Jeg stillede simpelthen en reserveopstilling mod Flint Town i ligaen for at være klar til pokalsendingen. Så jeg satsede lidt. Jeg satser simpelthen alt på den her pokalturnering. Og det er simpelthen fordi, at hvis vi slår The New Saints, så kommer finalen. Plus at dem, vi skal møde i finalen, er højst sandsynligt et hold, vi har en chance imod. Og det er sådan lige mig, fik mig til at sige, okay, det er det, jeg kan forsvare det hjem med, ved at gøre det her. Om det lykkes, Det er så en anden side. Det må tiden vise, om det var det værd. Fordi vi har en anden semifinale. Ja, den er allerede afgjort. Det er Carnarvon. Og dem skal vi faktisk møde på gangen. Vi har ikke rigtig mødt så meget endnu. Den her sæson, der har vi faktisk vundet om 1-0. Og tabt mod dem 2-0. I forhold til TNS, dem har vi lidt svære imod, der vi har ikke vundet den eneste kamp over den her sæson. Så hvis vi går videre, så har vi en reel chance. Det har vi virkelig. Og det er den jeg satser på lige nu. Og jeg ved godt, det er måske meget sat på et bræt, men vi skal slå The New Saints nu. Hvis der er en kamp, vi skal slå dem, så er det den her. Der er ikke nogen tvivl. Det er den her kamp, de skal slås. Det er sats, men jeg håber, det er det værd. Jeg håber, det er det værd. Og hvis vi ryger ud, så ryger vi ud. Men vi har, altså, jeg er egentlig glemt på 4 eller 5 eller 6 i slutspil, fordi der er europæiske pladser stadig at spille om. Alle kommer med i europæisk playoff. På den måde, så er der faktisk en reelt større chance for at komme videre. Så den lever endnu. Den lever endnu. TNS. Den der med defensiv pligter. Jeg ved ikke helt, hvad det betyder. Men det sætter jo lidt en lille smule om. Vi laver lidt om i taktikken. Fordi vi kan ikke... Ja. Vi laver lidt små justeringer. Se om det er nok. Det håber jeg virkelig, det er. Jeg håber virkelig, at det her, det er nok. Vi skal... Vi er på hjemmebane, den... I går ind til en kamp... Skidt stime, men hans modstander spiller godt, få sådan en svær dag på kontoret. De er lidt efter mig. Er du spændt på, at den kommende lokalopgør mulighed for at spille mod jeres rivaler? Ja, det er fedt.
Hvis Robo starter inde, og vil uden tvivl fortsætte sin fornemme spil, og er tilfreds med ham. Jeg er meget tilfreds. Selvfølgelig er jeg tilfreds med ham. Han spiller godt. Og nu er det ikke kun ham. Måske ikke lige så offensiv. Måske ikke lige være så offensiv. Altså bare se boldbesiddelsen 66-34. Det starter godt. Kør stille og roligt. Stille og roligt. Ja, det er meget stille og roligt. Der sker ikke alverden. Okay, det var første gang. Skal vi presse dem ud i den der straffesparkskonkurrence? Altså, det er lige nok det, jeg kom efter. Det er bare at spille defensivt og ødelægge spillet fuldstændig. Der sker ikke meget. Nå, nu kommer den. Så. Robles? Robles? Fuck, du er tæt på. Okay, Robles spiller en meget skidt kamp, kan jeg se. Men har vi overhovedet? Vi har ikke nogen andre, der kan spille angriber. Harrison Webster derinde. Næh, tør jeg ikke gøre for mig. Vi har ikke noget at komme med. Kom nu, kan vi ikke opmunde ham lidt. Done. Jeg håber ikke, der er for længe spilletid. Sidste gang, der skulle gå i straffe. Det håber jeg så også, vi skal den her gang. Ej, hvor er det her det er ulideligt. Sådan, mand! Kom nu, flot nu af, dommer. Sådan, mand. Hvor er det vigtigt. Det lykkedes. Mit sats, det lykkedes. Fuldstændig ufortjent. Og dog fortjent, synes jeg. Ej, nej. Vi slog dem sgu. Kom til finalen, mand. Ej, hvor er det vigtigt. Hold nu op, mand. Ej, vi kom til finalen. Ej, hvor er det vigtigt. Hold nu op, mand. Ej, jeg er helt smadret nu. Hold da. Det var nok den vigtigste... En af de vigtigste sejre, vi har haft den her sæson. Hold da op. Det var sat og stille reserver, men det var det, jeg skulle til i sidste ende.
Det er eddermame vigtigt. Eddermame vigtigt, det her. Vi slår The New Saints ud. De får ikke det dobbelt. Ej, hvor er det fedt. Hvor er det fedt, mand. Nu skal vi bare til finalen. Nå, vi spiller mod Canterforn, som er vores kommende finale modstander. Og Canterforn. Jeg ved ikke, hvad man udtaler det. Det er også det meget. Nej. Louis Robles. Han har scoret på vigtige mål for os i de to kampe her. Ham her, kan jeg vide, om jeg kan forlænge hans lejekontrakt. Det tror jeg ikke, vi kan. Men hvornår er det så til? 24. Det er i orden. Men det vil jeg ikke. Ej. Kan vi ikke give jer noget løn? 10.000. Så er det 30% af løn. Det hjælper ikke noget. Nå. Wow, en kamp, mand. Spørgsmålet så om det var de her ændringer jeg lavede i den, altså om det virkelig blev alt for defensivt. Det tror jeg ikke umiddelbart, men det der genpres, det har vi bare ikke. Det er jo egentlig okay det her, tror jeg. Nå, næste kamp. Canterforn. Det var spændende. Huha, så er vi faldet lidt ned igen efter den fantastiske sejr mod The New Saints. Og vi er klar til en tur mere i ligaen. Vi kan stille tilbage op sådan nogenlunde den samme faste form. Eller faste opstilling. Vi har Mars Hughes, han kan ikke spille mod Cameron Thorne, eller hvad det hedder. Så han sidder over igen. Det er lidt, det er ved at være tid siden vi ser ham på banen, men han kan ikke spille pokalturnering, han kan ikke spille mod de her Canterforn. Så vi er nødt til at lade ham sidde ud. Vi har ikke vores lejede spillere, de generelt må vores lejede spillere ikke spille pokalturnering, for de har spillet pokal for deres respektive klubber. Så nej, jeg vil ikke betale jer. Så det Sian Sutton, han er måske også på vej videre at sætte ud til. Jeg tror ikke lige, det er en spiller, vi kommer til at bruge ret meget mere. Men der er i hvert fald nogle engelske klubber, der efter ham. Nå, nu bliver det spændende at se, hvordan vi kan klare os mod det her Canterforn. Vi er ude på udebane. Og lige nu er tankerne jo helt 100% på den der pokalturnerings, eller pokalfinale. Men det er godt lige at prøve at spille mod dem. Og se, hvad er det for et hold. Jeg tror ikke, fordi de bliver meget nemme. Jeg tror, det bliver lidt nemmere end New Saints. Det tror jeg. Men det er stadigvæk et svært hold at spille mod. Det er jeg ikke i tvivl om. Så derfor vi må se, hvordan det går. Jeg har ikke de store forhåbninger til den her kamp. Det skal være lidt om. Men det er fordi ja, tankerne er bare et helt andet sted. Men det er fint, vi kommer til at spille mod dem. Se hvad det er for et hold. Om det er et, vi kan slå. Det tror jeg godt. Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Spiller meget defensivt, ser det ud til. Så er det godt, vi også spiller meget offensivt eller andet. Det gør vi overhovedet ikke jo. Vi har da en småskade. Og Vande. Robles kom ind. Jeg tror faktisk lige, hvis jeg alligevel skal spille med Robles, så kan jeg godt lige spille ham op på angriber position, hvor han har gjort det sindssygt godt de sidste par kampe. Åh, nej.
Det lover ikke godt imod mod vores pokalfinale. nej, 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 nej. Hughes. Oi, George Hughes. Ham har jeg lige forlænget med, by the way. Vigtig kasse. Første skud og første mål. Det er fint. Åh, det er godt spillet. Kom nu. Til ham. Oi. Kom nu til ham. Er væk. De er til at snakke med. Trods alt. Det er vi så også. Ah. Kom så. Godt spillet. Åh, det er godt. Det er ikke godt, det her. Lad nu være. Åh, hvor er det skidt, altså. Jeg tror desværre, vi er nødt til at arbejde hen mod en eller anden form for formationsskifte eller et eller andet. Fordi den her formation fungerer ikke for os længere. Vi får ikke skud længere, vi får ingenting, vi får ingen chancer. Den holder godt imod det nye Saints nu her, men hvis vi alligevel skal til at lave en ny trup næsten, så vi skal godt prøve at kigge ind mod at lave en ny formation, der passer lidt mere til det her lower leagues. Altså, fordi det her, det fungerer ikke i hvert fald. Det er 100. Det fungerer overhovedet ikke. Nå. Sådan sådan. Okay, vi har ikke nogen midterforsvar med. Luca Owen, kom ind. Og så kan jeg godt tænke mig på portugiseren. Jake Walker. Colin Roberts. Han er faktisk lige blevet rykket op, fordi jeg havde en ret god nede på U19, som var for gammel til U19 også, så han kommer også ind. Eller op. Lige for at være den sidste støtte til holdet. Men altså, hvis jeg kan få styr på det her, det er nok det, jeg vil arbejde på nu her, frem mod pokalfinalen. Det er at få lavet en taktik, der fungerer. For lige nu, der fungerer den her taktik overhovedet. Altså, vi har et skud på mål i hele kampen. Gange skåret på det ene mål. Men der er et eller andet her, der ikke fungerer. Vi kan ikke spille med den her i pokalfinalen. Det kan vi ikke. Det kan vi simpelthen ikke være bekendt. Så taber vi sgu. Det tror jeg. Nå. Ja, vi taber, og det er jo... Ja, prøv at se, præsten begynder også at efterspørge noget nyt. Jeg plejer jo ellers at have sådan en taktik, sådan en go-to-taktik, men her er ikke rigtig i år, synes jeg. Så jeg skal prøve at udvikle, og måske også læse lidt om, hvad passer godt. Nå, skidt pyt. Der er ikke andet for, at vi bare kan videre. Vi har stadig pokalfinalen, og det bliver i næste afsnit, hvor vi sætter fokus på den og spiller pokalfinalen. Det glæder mig vanvittigt meget til. Som er helt crazy meget. Det bliver den vigtigste kamp i hovedet, og har
fået vores karriere til videre. Det peaker allerede første sæson, så peaker vores karriere nærmest. Sådan føler jeg det. Jeg ved godt, det ikke er Champions League, men det er stadigvæk en pokal. Nå, tusind tak for jer nu. Det var et fedt afsnit. Kom på pokalfinalen. Den nye scene blev slået. Kan jeg det godt? Hej hej.